Vi har om Fyens Stiftstidende, som er en regional og lokalavis, da den er knyttet til en bestemt landsdel, altså i det tilfælde Fyn. Vi har valgt artikler fra Indland, Udland og Business Fyn for at se, hvad deres holdning er til de forskellige ting. Vi skal lave en karakteristik og analyse af et repræsentativt udsnit af en avis, samt vurdere, hvilken målgruppe avisen henvender sig til, og hvilken betydning målgruppen har for avisens prioritering af stofområder og nyhedskriterier. Vi starter med at analysere forsiden, hvor der både for oven, eller øverst og nederst, er reklamer fra diverse firmaer, og så ud af dem, så er der en stor overskrift med avisens navn, altså Fyens Stiftstidende. Nedenunder overskriften er der noget mindre skrift, hvor der står årgangen, hvilken uge avisen er fra, nummeret og prisen, dato og en hjemmeside, man også kan finde avisen på. Midt på siden er der placeret 3 artikler. Det er dog ikke hele artikler, kun billeder efterfulgt af en kort beskrivelse af, hvad man kan forvente at læse i artiklen, samt et sidetal, så man kan finde den hele artikel. Vores avis har valgt 3 forholdsvis forskellige emner. Der er noget med fodbold i England, hvor Leicester bliver mestre derovre. Der er en artikel, der handler om nogle biologer, altså forskere, der har fundet ud af, at bakterier kan være med til at løse klodens udfordringer. Disse 2 artikler kan man finde i den del, der hedder Fokus, som kun kommer med avisen om søndagen, hvilket også er den dag på ugen avisen, eller vores avis, kommer ud. Den største artikel omhandler Lillebælt halvmarathon, hvor vi kort får at vide, at 8.404 løbere gennemførte dette løb. Dog var der mange, der havde brug for hjælp af samaritterne. Til denne artikel er der henvist til hjemmesiden www.mitfyn.dk, hvor man kan finde en masse billeder fra løbet. Vi har så valgt en artikel fra Indlandet, som vi synes var meget relevant for avisen. Og genren og målgruppen. Artiklen er en nyhedshistorie, og målgruppen er forældre i slutningen af 30'erne. Det er dem, der har de 12-årige piger, og der så skal reflektere over, hvorvidt deres børn enten har fået, skal have eller ikke skal have HPV-vaccinen. Artiklen handler om, at antallet af 12-årige piger, som bliver vaccineret mod livmoderhalskræft, er faldet kraftigt efter TV2-programmet De Vaccinerede Piger, og voldsomme debatter på medier vedrørende de voldsomme bivirkninger. På trods af det mener en række sundhedsordfører dog ikke, at det er mediernes skyld. Artiklen fylder ca. 4/5 af avissiden. Den sidste femtedel er fyldt ud med baggrundsartiklen, en nyhedsartikel omkring sporarbejde og vejret, og nederst i bunden befinder sig en reklame. Rubrikken hedder Politikere venter på bevis, og det står under billedet. Og under rubrikken er en manchet, hvor der står: medier har intet ansvar for drastiske fald af antallet af 12-årige piger, der får HPV-vaccine. Sådan lyder det fra et bredt udvalg af sundhedsordfører i Folketinget placeret. Og brødteksten er delt i 5 kolonner, som den nederste artiklen og indeholder kun en mellemrubrik, som er bivirkninger kortlægges, som står i en anden kolonne nederst. Over halvdelen af de 3-4 kolonner er fyldt ud af en faktaboks med rubrikken Ballade om HPV-vaccinen, som indeholder 8 mellemrubrikker og korte handlinger. Billedet er et pressebillede, som forestiller en læge, der stikker en sprøjte med vaccine ind i en overarm. Billedet er placeret øverst til højre og fylder omkring halvdelen af artiklen. Det er et modelfoto fra Colorbox. Billedteksten lyder således: Odense Universitetshospital er modtagecenter for piger med formodede bivirkninger for HPV-vaccinen i Region Syddanmark. Her tog man fra 1. juni 2015 til 5. januar i år imod 298 henviste piger. Fra 5. januar og til nu har man kun haft 17, og det står inde i billedets venstre hjørne. Genretag står øverst i avisens sidehoved, og bejleren billede er placeret nederst længst til højre af artiklen. Artiklen er objektiv, da det er en nyhedsartikel.
Vinklingen er på, at medierne ikke har noget at gøre med frafald af vaccinerede piger. Nyhedskriterierne. Denne artikel er aktuel, da statistikkerne er noget, man har foretaget inden for det sidste års tid, og det er noget, der er meget oppe at vende i medierne nu. Den er væsentlig, da mange, som kan relatere til problemet, da mange piger har fået bivirkninger af vaccinerne, og det alle forældre til en 12-årig pige kan reflektere over, om deres barn skal have vaccinen. Den indeholder en konflikt vedrørende, hvorvidt medierne er skyld i faldet af vaccinerede piger eller ej. Den indeholder identifikation, da mange kan genkende situationen og relatere til problemet. Den er ikke så sensationel, da den ikke er overraskende og ny. Nyhedstrekant bliver brugt i denne artikel med dens konklusion først, som starter i manchetten, hvor man allerede finder dens pointe omkring medier, intet ansvar for det drastiske fald af vaccinerede piger, kommer det fra et bredt udvalg af sundhedsordfører i Folketinget. Det er efterfulgt af et stykke brødtekst, som giver til grunde for denne konklusion. Men det har dog også en lille konflikt, da det vælger at se situationen fra den modsatte vinkel. Og derefter sker der en videre uddybning af selve artiklen, hvor der forklares om mediernes undtagelse for at være medskyldig i frafald af vaccinerede piger, og hvordan Sundhedsstyrelsen skulle have grebet mere ind. Og til sidst får man alle detaljerne omkring, hvad de forskellige ordfører har udtalt sig om. Og artiklen tager brug af ekspertkilde, da der er udsagn med fra lægefaglig direktør for OUH, Peder Jest. Der bruges partskilder i form af sundhedsordfører og sundhedsministre, som giver deres udtryk til kende. Rubrikken gør brug af handlingsverber. Politikere venter på bevis. Det er noget, der sker, og fanger dermed læserens interesse yderligere. Sproget er forenklet og gør ikke brug af fremmedsprog. Dermed er det let for læseren at forstå, men det er uden idomer, som gør det mere faglige. Det gøres også brug af sproglige billeder, såsom flere politiske ordfører peger på, at der efter den heftige debat er sat flere forskningsprojekter i søen. Artiklen godt brug af et centralt og neutralt sprog og har et spændende og omfangende layout. Den er meget politisk indstillet, da der er op til flere sundhedspolitiske ordfører. Artiklen virker troværdig, da den indeholder ekspert- og partskilder, men den mangler lidt følsom som en erfaringskilde, hvor læseren kan leve sig ind i situationen. Den opfylder godt nyhedskriterierne samt nyhedstrekanten, så alt i alt finder jeg denne artikel meget interessant og god. Artiklen den er skrevet af Anders Aarkrog Jebsen. Artiklen den er væsentlig og interessant for læseren, fordi at den er aktuel for verdensøkonomien, og herved også Danmark. Det første man læser er rubrikken, som også er konklusionen. Det giver et godt blikfang med, at man med det samme ved, hvad artiklen den handler om, og man kan allerede her vurdere, om det er noget, man har lyst til at læse. I manchetten der bliver artiklens klimaks præsenteret i store træk, så man begynder at læse videre i artiklen. Kommer baggrunden frem. Her får man indblik i, hvad den præcis handler om. Artiklen Financial Times har fået et lækket brev fra den franske chef i IMF, den internationale valutafond. Dette umiddelbart inden ministrene skulle holde møde om Grækenlands økonomi. Man får nu mere information om, hvad der står i brevet. I brevet skulle der stå, at chefen for IMF mener, at EU skal slette noget af Grækenlands gæld, og at IMF's støtte er betinget af EU giver gældindseringen, så grækerne på et niveau realistisk kan indfri den finansielle mål om långiverne stiller. Senere får man fortalt, hvad og hvorfor de skal holde den økonomiske møde om Grækenland. Sproget er skrevet letlæseligt og overkommeligt i forhold til, at det kan være lidt tør læsning. Journalisten skriver blandt andet i billedsprog og med metafor, eksempelvis fører med kniven for struben, altså sådan lidt en trussel. Midt i artiklen øverst oppe ses et stort billede. Billedet viser, hvordan politikerne sidder om langbordet og holder møde om Grækenlands økonomi.
Alle ser tilfredse og arrangeret ud på et bord. Ses deres arbejdsredskaber, såsom mapper, tablets, mikrofoner. Det så formelt ud. Alle mændene har jakkesæt på, og damerne er også pænt klædt. Midt på bordet ses blomster, og de ser enige ud. Alle ser afslappet ud og kan ikke rigtig sige ud af, hvor langt mødet de er. Og målgruppen, den er sådan folk, der er interesseret i politik, og så kan det være 15 og op efter. Og så har vi om business, og der har vi valgt artiklen Drømmen om at få udstyr med til Mars. Og der har jeg startet med nyhedstrikanten, hvor man kan se nyheden, det er, at man i Danish Aerospace Company, som man også kalder DAC, drømmer om at få udstyr med til Mars. Og uddybningen er, at lørdag den 1. februar 2003 sker der en voldsom ulykke. Rumfærgen Columbia forulykker i 63 km højde og falder ned i tusindvis af stykker over Texas. De vidste, at rumfærgen havde forladt kredsløbet om jorden, da bragene fra gennembrydningen af lydmuren ikke kommer, ved de, at der er noget galt. De går ind og kigger på CNN og kan se, at Columbia er revet i stykker og falder ned, hvor man kort efter ser familierne bliver kørt fra landingsbanen med politieskorte, og der bliver låst for alt. De bliver spærret inde, fordi at alt data skal sikres. Baggrunden. Thomas A.E. Andersen er fascineret af rummet, og hans job er at udvikle udstyr til astronauter, som tester det. Han har været en del af firmaet i 28 år, men det er særligt en hændelse, som skilte sig ud fra hans stilling som leder af det danske firma, som var Columbia-episoden. Thomas A.E. Andersen startede som elektroingeniør og i dag direktør for firmaet. Her bliver der produceret rummedicinsk udstyr. Her overvåger og følger specialisterne de medicinske og tekniske forsøg, som DAC er ansvarlig for, og derfor svæver der konstant astronauter rundt på skærmene på Hvidkærvej. Detaljer. Efter Columbias forlis satte det amerikanske rumprogram på standby, men så kom præsident Bush et år efter og sagde, vi skal til månen og til Mars, og så røg deres udstyr med på den første rumfærge, der blev sendt op efter Columbia i 2005. Så har vi nyhedskriterier, og aktualiteten det er, at det skete i 2003, hvor forliset det skete, og væsentligheden det er, at artiklen har betydning for størst muligt antal modtagere. Identifikationen det er, at artiklen rummer følelser og spænding. Der er ikke rigtig nogen konflikter i artiklen. Sensation, den er lidt overraskende med hensyn til, vi hører om ulykken i 2003. Målgruppen. Det er voksne, vil jeg sige, begge køn fra 30-årsalderen og op efter. Og layoutet er der ikke gjort det store ud af, vil jeg sige. Der er et enkelt stort billede af nogle computere, som viser kontrolrummet, hvor man kan følge astronauterne udforske udstyret. Ud fra disse analyser kan vi konkludere, at avisen henvender sig mest til voksne og gerne voksne med familie, og særligt primært fynboere. Vi mener, at der bor flest ældre på Fyn end unge i forhold til f.eks. Sjælland og Københavnsområdet. Det har den betydning for, hvilken målgruppe avisen går efter, da den vil have så mange læsere som muligt. Avisen varierer meget i emner, så der er noget til enhver læser. For eksempel er der indland, udland, business og videnskab. Derudover er der næsten lige så mange reklamer, som der er artikler.